Når du har set denne film, vil det være let for dig at vælge, om du skal sætte et R på din udsangsord, som også kaldes for verber. Rigtig mange har svært ved at afgøre, om de skal skrive køre, smøre og høre, eller om de skal skrive køre, smøre og høre. Den slags R-fejl med udsangsord opstår, fordi indelserne med R-E og RER -E meget tit udtales ens. Men reglen er faktisk ret simpel. Når noget står i nutid, skal du huske, et nutids er. For eksempel. Jeg kører med bilen. Det er noget, jeg er i gang med nu og her, så derfor skal jeg huske, et nutids er. Og hvis noget står i navneform, så skal du undlade er. For eksempel. Jeg elsker at køre med bilen. Ofte kommer navneformen med udsangsordet efter navneformsmærket at, og så er der slet ikke noget at være i tvivl om. Der skal aldrig være R på et udsangsord, der kommer efter at. Og hvis udsangsordet kommer efter et mådeudsangsord, der viser noget om ordet, skal det stå i navneform uden R og uden navneformsmærket at. Mådeudsangsord er ord som burde, skulle og kunne. Se dette eksempel, hvor mådeudsangsordet skal siger noget om udsangsordet køre. Du skal køre i bilen for at lære det ordentligt. Her skal der altså ikke er på køre, fordi udsangsord, der kommer efter modudsangsord, altid skal stå i navneform. Her har du en rigtig fin huskeregel, som du altid kan bruge, hvis du er i tvivl. Hvis du kan indsætte spiser i stedet for udsangsordet, så vil du ikke længere være i tvivl om, hvorvidt du skal tilføje et er. Hvis jeg for eksempel er i tvivl om udsangsordet køre i sætningen Jeg kører i skole, så kan jeg udskifte køre med spise. Pludselig bliver det tydeligt, at der skal ære på udgangsordet, fordi jeg spise i skole lyder helt forkert. Og omvendt, hvis jeg er i tvivl om denne sætning. Det er let at køre i bilen. Kan jeg gøre det samme og udskifte køre med spiser? Det er let at spise i bilen. Det lyder også helt forkert, så jeg kan hurtigt se, at der ikke skal ære på køre. Men kort sagt skal du bare huske, at hvis noget sker nu og her, så foregår det i nutiden, og du skal huske en